Men det går rigtig godt med mig. Jeg er kommet i mit første forhold. Har mødt en sød pige. Ja, tak skal I have. Jeg har fundet ud af, at hvis man kommer i forhold, i sit første forhold i en sen alder, så bliver man drillet rigtig meget. Hold kæft, man skal høre meget på det. Altså, det er helt vildt sådan, at din første kæreste nogensinde, altså nogensinde, går du på efterskole eller hvad? Slet nej, jeg går ikke på efterskole. Det er kun hende, der gør det. Det har jeg sagt til jer. Ej, men prøv at, jeg føler faktisk, hun går ikke på efterskole sidst. Det var for sjov, men jeg kan faktisk godt mærke nogle gange, at jeg føler mig lidt som sådan en efterskoleelev. Fordi der er mange af sådan nogle basic kæresteting, som jeg gør for første gang. For eksempel så gik vi og holdt i hånden forleden, ikke? I skal tænke på, jeg ved godt, det lyder meget simpelt at holde i hånden. Vi skal tænke på, jeg har ikke holdt i hånden med nogen som voksen før. Sidst jeg holdt i hånden med nogen, der gik jeg i børnehave. Altså, det er som om, det sidder i mig, når vi går rundt der på strøget. Jeg kan ikke lade være med lige at lave den der marm, hvor man lige... Og har ikke lagt mærke til, at nogle gange så går man tilfældigvis bag et andet par, der også holder i hånden. Så føles det fuldstændig ligesom at gå i børnehave, man går på den der måde der, ikke? Man skal passe på, at man ikke lige spænder ben, som man gjorde. Og jeg skal også lige nævne, at jeg har fået en svigerfamilie også. Og den er sgu lidt spændende. Den er jeg nødt til lige at nævne. Fordi at min kæreste, hun er det, der hedder donorbarn. Så hun kender ikke sin far. Men har to lesbiske mødre, som er super skønne. Men den bliver sådan lidt tricky, i og med det er min første svigerfamilie nogensinde. Ikke? Fordi at de er blevet skilt for sådan noget 15 år siden. Og så har de fået hver deres nye damekæreste. Så i min første svigerfamilie nogensinde, der har jeg ikke en eneste svigerfar, men fire svigermødre, ikke? Jeg kan godt lide det, som om selv kvinderne herinde tænker, det er for mange svigermødre. Det er ikke okay, det der. Og det er mange. De er søde. Det er stadig fire. Prøv lige overveje, når jeres ene svigermor kan finde på det der. Ej, vi vil gerne have nogle børnebørn snart. Kom med de børnebørn, børnebørn, børn. Prøv at overveje at høre det i surround sound, hvor den bare kommer alle steder fra, ikke? Altså, jeg tænkte sådan, jo, men så er de jo delt op to og to, trods alt, ikke? Men det er de ikke altid, fordi de snakker så godt sammen alle sammen, ikke? Så nogle gange så er der sådan nogle fællesspisningsaftener, hvor jeg sidder med fire på én gang. Prøv lige at overveje, hvor meget mad man kan få på en tallerken af én svigermor, der bare bliver ved med de dunser, de kommer igen og igen og igen. De der fællesaftener, jeg er ude at skide seks gange eller sådan noget. Jamen seriøst, til sidst så er jeg nødt til at gå ud med en skål sovs og ligge mig på badeværelsesgulvet og hælde det ud over mig selv og så bare...